Jeg er den eneste i Venstres folketingsgruppe, der bor i Østjylland. Flere og flere landspolitikere på tværs af partierne vælger at slå sig ned i København. Jeg mener, det er afgørende at være tæt på borgerne, og ikke bare lytte til udfordringerne, men også mærke dem. Jeg er opvokset og bor med min familie her i Assentoft, så jeg ved, hvilken udfordringer vores område har, for jeg oplever dem selv hver eneste dag. Jeg har brug for din personlige stemme, så Østjylland fortsat kan have en stærk og lokal repræsentant i Folketinget.